Mit navn er Mathias. Jeg arbejder her i Aalborg Kommune og får lov at lede os igennem den næste times tid her, hvor det handler om kollegamotion som tema. Og det kan jo give rigtig god mening, at vi tænker motion ind, når man ser, hvor mange timer vi faktisk bruger på arbejdspladsen. Og det her med, at det gerne skulle være sjovt, og man skulle gerne kunne holde kroppen funktionel og tænke på det fysiske nedslidning, at vi ligesom kan bevare vores arbejdsglæde hele livet igennem. Og det har vi fået, der er faktisk rigtig mange på programmet, så jeg kommer også til at være en lille smule tidsfascist i forhold til, at alle får mulighed for at sige noget i den her. Så med den første, der skal sige noget, det er Trine Kyde fra Dansk Firmaidræt, som vil fortælle lidt omkring det her med betydning af at have fokus på at røre sig, og det skal være sjovt at være sammen med ens kollegaer. Du får ordet herfra, Trine. Nå, men jeg er altså hoppet herned, fordi vi ikke er så mange. Det synes jeg er en lille smule rar. Og det var også mig, der tillod mig lige at rykke lidt rundt med jer, fordi at, det er sjovest at være fælles, når man også laver kollegamotion. Den sidste seance, jeg var inde i, der startede moderatoren med at sige, I er her helt frivilligt. Det er I faktisk også her. Den seance derinde, den handlede om frivillighed. Så det var selvfølgelig lidt noget andet. Her handler det om kollegamotion. Så jeg bliver nødt til at spørge jer, er I med på, at vi skal bevæge os en lille smule? Godt. Det var der rigtig mange. Ja, I så glade ud, og det gør vi også på et eller andet tidspunkt. Man kan ikke lige rejse jer op sammen med mig, så lige at strække armen op over hovedet. Der er ikke noget stille jazz, men det er lige at strække sig her fra side til side. Så jeg tænker faktisk godt, at jeg lige kan snakke lidt, mens I står her. Det er omkring frokosttid på dag 2, og det er virkelig godt at lige komme helt op på toppen heroppe. Yes. I må måske også lige svinge med armene her, så man lige får rystet sidste seance ud. Og det, der var i mobilen, sådan lige den ene vej. Og en tur den anden vej. Godt. Og lige ned i en squat. Sådan lige hernede og sidde. Og så tænker jeg bare, vi kan lige se, hvor mange vi lige kan tage, inden I kan sætte jer på stolen. I Dansk Firmaidræt, der har vi arbejdet i årtier med at skabe aktive arbejdspladser og også inspirere til at få skabt uddannede medarbejdere på arbejdspladserne i forhold til selv at kunne varetage det her kollegamotion. I Dansk Firmaidræt har vi også taget hul på en ny strategi lige nu. Strategi 2027 omkring aktiv arbejdsliv fra praktik til pension. Der inviterer vi alle mulige forskellige samarbejdspartnere ind til at få den her vision til at lykkes. Strategi til at lykkes. Og det handler jo om, at vi godt vil være sammen med aktive arbejdspladser. Vi vil gerne samarbejde med større organisationer. Vi også gerne vil samarbejde med alle de kommuner, som har lyst til også at gøre en aktiv indsats for både de borgere, men i særdeleshed også for de medarbejdere, som er ansat i kommunerne. Det er en betydelig ansat, eller en betydelig del. I dag der sidder der samtidig en større flok til en konference i København på Christiansborg omkring aktiv arbejdsliv også. Og her sidder der både arbejdstagere og arbejdsgivere og en masse forskere, men også andre forskere i forhold til at få sat fokus på det her med, hvordan får vi taget de her beslutninger om at have en aktiv hverdag, også når vi er på arbejde. Så sidder vi igen, ja. Det er en svær proces, det her med at lykkes med at skabe de her kulturændringer. Og det handler jo rigtig meget om at få taget nogle beslutninger, og også få skabt noget organisation bag det her med at kunne skabe sådan en aktiv hverdag. Rigtig stor betydning har det, at ledere tager forrest og tager en retning i forhold til det her, både synligt, men også mundtligt, og også i forhold til at få lavet en lille strategi for, hvordan er det, og hvilken ramme er det, vi kan gøre det i på vores arbejdsplads. Det har vi sådan set gjort i en del år. Jeg vil du ikke bladre lidt? Ja, det tror jeg. Men det er i hvert fald super spændende også at høre, hvad det er, de får kigget på i København i dag. Og tusind tak til jer, som er kommet her. I princippet så skal I også have high fives for at være til idrætsmødet og suge til jer. Men jeg kunne også godt tænke mig, at I havde high fives i forhold til at gå hjem og så handle på de ting, som I nu har hørt en hel masse om her de sidste par dage. Så det handler også rigtig meget om, at når vi har suget den her inspiration til os, at vi går hjem og gør noget ved det.
Arbejdspladsen den er en oplagt arena for bevægelse. Vi har sådan et kollegamotionshus her, og hvis I måske lige tænker på jeres egen arbejdsplads, så kunne man jo godt tænke i, hvad kan jeg gøre for at skabe en aktiv hverdag for mine kollegaer, og hvad kan jeg gøre for mig selv for at skabe en aktiv hverdag, også i forhold til før arbejde, men også efter arbejde, og i hele taget få taget nogle aktive beslutninger om, hvordan man får skabt den her motionsvenlige hverdag. Vi må nemlig rigtig gerne, og vi skal kunne tage de her værdifulde, aktive, tilvalgte pauser, hvor vi også får de her store smil på læben. Det giver os rigtig meget energi til det næste, som vi skal i gang med, sådan også rent arbejdsmæssigt. Det kan være godt at lave en lille ramme for kollegamotion. Så når vi definerer det i Dansk Firmaidræt, så siger vi, at kollegamotion er den samlende og inkluderende aktive pause på arbejdet, hvor vi dyrker motion og styrker sammenholdet. Og de store smil sammen med vores kollegaer på tværs af fag, jobfunktioner, afdelinger og den fysiske formåen. Jeg trykker på den grønne. Og vi vil også gerne, at det dyrkes på fast basis, altså hver uge på nogle aftalte tidspunkter. Gerne 60 minutter om ugen i arbejdstiden. Og det kan være opdelt i nogle mindre bidder, også af 10-15 minutters varighed. Hvor mange af jer har 60 minutter om ugen på jeres arbejdsplads til at lave en aktiv pause? Tre. Det er ikke mange. Kunne I tage tankerne med hjem om at få det her etableret, så vil det jo være rigtig skønt. Vi ved det nemlig godt, at bevægelsen den er godt for os. Det hjælper os, og det hjælper os også til at være i gang i løbet af en lang og arbejdsom hverdag. Der er masser af evidens for det. Det sænker sygefraværet, det øger produktiviteten, det øger vitalitet og socialt klima, det øger den sociale kapital, og det gør rigtig godt for vores muskel- og skeletsmerker. Så effekterne, de er gode. Alle skridtene, de tæller, så det er bare at komme i gang med at få sat det lidt i system. En meget, meget simpel lille model, som vi arbejder med, når vi kommer ud, som egentlig bare tager udgangspunkt i, hvorfor er det vigtigt for jer at lave kollegamotion. Det er jo ret vigtigt, at vi alle sammen sådan nogenlunde er enige om, hvorfor det her det er en god idé hos os. Hvad er det, vi godt kunne tænke os? Hvad er det for nogle aktiviteter, vi gerne vil lave? Hvad er det for nogle gevinster, vi ser? Og hvordan kan vi i hele taget sætte rammen for det? Og hvordan kan vi sætte i gang? Det er bare nogle af de spørgsmål, som kan være fine lige at løbe en hurtig tur igennem. Og en proces, som man kan sætte i gang løbende, når man har lidt tilbagefald måske i det her med motionen. For der sker tit det, at man sætter noget i gang, og så er det rigtig hyggeligt en stykke tid at lave elastiktræning eller løbe udendørs. Men vejret ændrer sig, og kollegaerne ændrer sig, og interessen ændrer sig rundt omkring, så det er fint nok også lige at få det skiftet ud. Et lille billede på, hvad der sker derude. Jeg hedder Sten Johansen. Jeg er administrerende direktør i Dreyer Company. Jeg ved også, der har det haft stor betydning at være med i et projekt, som Danske Firmaidrætsforbund tilbyder os omkring motion i arbejdstiden. Jamen det, der har været vigtigt for os, det har jo blandt andet at få skabt en endnu tættere kultur, vi har. Vi er tre forskellige faggrupper, der er samlet i samme firma. Man arbejder på samme plads, og man arbejder også på hver sine pladser. Så derfor var det også at få samlet dem og arbejde sammen på en utraditionel måde, som det nu er at lave noget idræt sammen. At vi har trænet i arbejdstiden har betydet, at vi har kunne være med, eller jeg personligt har kunne være med. Og jamen, uden for arbejdstiden, der er der børn og familie. Så. Det har været super godt at træne sammen med mine kollegaer, fordi der har givet et sammenhold imellem faggrupperne. Når vi har trænet, har det mest været floorball og fodbold. Og så er nogle andre, jægerbold eller sådan noget, tror jeg, det hedder. Vi har helt klart kunne mærke en forskel på medarbejderne. De taler sammen, når de har pauser på de store pladser, hvor flere faggrupper er sammen. Det giver også lidt, når vi holder nogle arrangementer her fælles for alle håndværkerne her, at man ikke nødvendigvis klumper sammen i den faggruppe, man hører til, eller de sjak, man går sammen i. Man kan godt blande sig lidt. Det giver en anden snak, en meget mere positiv snak. Det positive
i det var, at vi fik flere til at deltage, da det lå en time i arbejdstiden, den sidste time, inden man havde fri, så der var ikke nogen, der kom senere hjem end normalt, og derved ikke skulle tage hensyn til nogle private aftaler. Det her, vi har trænet hen imod et løb, har ikke haft en stor betydning for mig, fordi det har ikke været det primære. Det her med at være sammenholdet og ja, den fysiske udfordring, vi har fået. Vi regner med, at vi kommer til at fortsætte træningen. Vi har i hvert fald snakket om at oprette hold i hvert fald. Det, jeg kunne give jer råd til andre, som vil prøve at starte med op med noget motion på arbejdspladsen, det er, at man skal kigge lidt bredere på det. Det er ikke nødvendigvis kun handler om motion, hvis man har en virksomhed, som er aktiv i deres daglige virke. Men mere også det sociale, det at få bragt kollegaerne tæt på hinanden, arbejde sammen på kryds og tværs. Jeps. Vores arbejdspladser, de er jo meget forskellige. Vi er jo ikke alle sammen sådan en produktionsvirksomhed, men der er også masser af kontorfolk. Kontorfolket ved rigtig godt, at det er rigtig skidt at sidde så mange timer, som vi har gjort, måske også de her dage, og også når vi nu skal sidde tilbage på vores arbejdsplads. Vi ved godt, at det er rigtig vigtigt for os at komme op og stå. Manden med hjælpen eller andre i håndværkere eller service jobs har også brug for bevægelse. Ofte er der bare sådan en ulighed i de her ting. I ældreplejen er der masser af folk, som har smerte, og der er store hyppige årsager til, at de melder sig syge. Det er simpelthen ondt i lænden og ondt i nakken osv. Rigtig mange på kontorerne har mulighed for at få lidt motion. Det er i hvert fald der, vi ser det oftest, at der er lavet en indsats for at skabe kollegamotion på arbejdspladsen. Men vi har alle sammen brug for at få sig rørt. Og særligt os folk, som er i håndværker og serviceerhverv, har også brug for det her med i forhold til at forebygge nedslidning, i forhold til at holde den fysiske form oppe, i forhold til at kunne klare de jobs, som de nu besidder. Så det er rigtig vigtigt med et lille fokus på, at vi alle sammen har brug for at få os bevæget i løbet af dagen. Stilletiden og adfærd dræber, men det er også vildt hårdt at være i nogle af de der slidsomme job, som også er derude, så en lille opmærksomhed på den del af det også. Hårdt fysisk arbejde, det bør også tilbydes den her målrettede motion. Det burde være ganske let for os alle sammen at få sat det i gang. Find ud af, hvor der er et lille break i forvejen, så man kan lave aktiviteten der, så forstyrrer det mindst. Læg det ind i eksisterende pauser, og sørg for, at vi får bevæget os sammen. Og så er vores råd jo herfra bare at teste af, hoppe ud i det, og så lave det lidt om, hvis det er sådan, at det ikke lige virker. Og så er det altid godt at få spillet alle deltagere gode, gentage nogle aktiviteter, som man kan lide derude, anerkende den her indsats og deltagelse, og så skrue op for holdånden og stemningen. Og der kan altså spilles floorball alle mulige mærkelige steder blandt lager ting og alverdens andre ting. Ja, kulturændringer tager tid, men vi har en masse inspiration at byde ind med her fra Dansk Firmaidræt, så har man ikke taget hul på det her med motionen på arbejdspladsen, så er uge 41 et rigtig fint afsæt, hvor vi har arbejdspladsernes motionsuge hver eneste år. Og den sidste lille glade ting, som jeg lige vil vise her, den er ganske kort, viser lidt om, hvad det vil sige at tage hul på det her også. Det blev det. Det var slutningen. Der ligger en hel film derinde. Godt. Tusind tak. Og så skal jeg lige sørge for, at din kom på, Jasmin. Tusind tak, Trine. Og som du lige sagde, så er det den næste, I skal høre, det er Jasmin Helledi, som kommer fra Tønder Kommune, som vil komme og fortælle lidt om, hvordan de arbejder med kollegamotion. Så velkommen til, Jasmin, også til dig. Yes, jamen jeg hedder Jasmin og kommer fra Tønder Kommune, og selvom jeg har samme trøje på som Trine, så er jeg altså ikke for Dansk Firmaidræt, men jeg har lovet at lave lidt reklame for arbejdspladsernes motionsuge. Men vi i Tønder Kommune, vi har simpelthen været så heldige, at vi i en længere periode faktisk har kollegamotion på arbejdsskemaet, og det har været for en lang række af de kommunale arbejdspladser.
Det startede egentlig rigtig meget med snak om, at vi godt kunne tænke os at lave noget kollegamotion, noget mere bevægelse i arbejdstiden. Men efter noget tid, så fik vi endelig gjort de her ord til handling. Og så startede vi det her pilotprojekt Sammen i Bevægelse. Og lige for at tage jer med tilbage, jamen, så startede vores snak og vores tanker rigtig meget i Bevæg dig for livet regi. Vi er en Bevæg dig for livet kommune og sad i et politisk og administrativ styregruppemøde, hvor vi fandt ud af, at årsagen til, at rigtig mange voksne de ikke er fysisk aktive, jamen, det angiver de selv som værende, at de bruger tiden på arbejde eller med venner og familie. Og så er arbejdspladsen en rigtig god arena at kigge ind i, for at se, om vi kan få dem til at være mere fysisk aktive. Og vi havde et ønske om, at vi skulle ud og hjælpe nogle flere eksterne arbejdspladser med at gøre deres medarbejdere sundere. Men vi vidste godt, at når vi kom ud og bankede på hoveddøren ude hos dem og sagde, vi står her klar til at hjælpe jer, så ville de stille os det spørgsmål, ja, det er godt med jer, men hvad gør I selv? Og der gjorde vi ikke noget. Så vi blev nødt til at kigge indad og sige, okay, hvad kan vi så gøre? Så vi satte os ned og undersøgte helt konkret alle de gode argumenter for at dyrke kollegamotion sammen. Og så udformede vi en projektbeskrivelse med afsæt i alt det her data, og fandt ud af, hvad vil vi gerne slå på i forhold til, at vi skal have grønt lys helt op fra de øverste af. Og der var det trivsel, vi gerne ville fokusere på. Det var ikke så meget det fysiske i forhold til at få bedre fysisk sundhed osv., men det var faktisk trivsel, vi var nysgerrige på, om det kunne gøre noget for vores medarbejdere. For at tage med i processen, så startede vi med at give den her projektbeskrivelse til direktionen, som godkendte den. Så sendte vi videre til Kultur- og Fritidsudvalget, og det var med henblik på at få øremærket nogle penge. Så når de her arbejdspladser de kunne komme i gang, jamen så kunne de søge nogle penge hos os i forhold til at indkøbe nogle bestemte rekvisitter eller andet for at komme godt fra start. Så havde vi det op i HMU, som fik lov til at give deres indspark på, kan der være nogle ting, vi skulle være opmærksom på, når vi skulle ud til arbejdspladserne. De kender jo deres kollegaer godt, og de kunne stille spørgsmål til projektet. Og til sidst havde vi så op i økonomiudvalget, som så endelig skulle godkende, at vi måtte bruge en time i løbet af arbejdsugen på at dyrke kollegamotion sammen. Hele den her proces den tog 4 måneder, og der fik vi så endelig det grønne lys for at komme i gang. Det er forholdsvis hurtigt. Da man sad i processen, så tænkte man, hold kæft, det tager lang tid. Men 4 måneder, det er faktisk forholdsvis hurtigt, når man tænker på, at vi er i en kommune. Og vi havde første projekt, hvor vi havde 9 afdelinger med kommunale arbejdspladser, små 145 ansatte. Og de dyrkede kollegamotion i 6 måneder, altså prøvede at implementere det hen over de her 6 måneder. Vi havde 20% med, som var decentrale, og så havde vi 80% med, som var fra centralt hold. Så de var altså primært administrative medarbejdere. Den måde, vi kom i gang ude på arbejdspladsen, det var, at vi samlede alle de her arbejdspladser, der var med, og så samlede vi alle lederne til et ledelsesmøde. Og de blev simpelthen klædt på til det at være leder for en aktiv arbejdsplads. Fordi det kræver noget fra lederens side, at man siger ja til, at ens medarbejdere kan dyrke kollegamotion. Det er ikke nok, at de bare fortæller, at det må I gerne. I har sat en time ind i kalenderen, super duper. De skal også være med fysisk til de her aktiviteter, for at man føler, at det er legitimt, at man må bruge tiden på det. Efter det, så var jeg simpelthen ude ved hver enkelt arbejdsplads og lave et opstartsmøde. Og det var for at fortælle medarbejderne, hvad er det her projekt går ud på, hvorfor er det, de skal være en del af det. Og så var de med til at bestemme, hvorhen kunne kollegamotionen finde sin vej ind i deres arbejdsdag. Så de fik noget medbestemmelse og var med til at skitsere rammen for, hvornår i løbet af arbejdsugen kunne det give mening, at vi lavede noget sammen. Derefter så var der nogle enkelte medarbejdere, som havde lyst til at gå i front. Dem kalder vi anfører. Det udtryk ved jeg også, de bruger hos Dansk Firmaidræt. Og det er ligesom de medarbejdere, som tager lidt teten på at gå i front og sørge for, at aktiviteterne kommer til at ske. De kom på en workshop og fik nogle redskaber til, hvordan er det at være anfører og få noget inspiration til, hvad kan de lave aktiviteter med deres kollegaer. Og kort efter det, jamen, så var de jo klar til at sætte i gang. Og de havde fået en masse inspiration og idéer til at kunne komme ud og søsætte det. Men de havde også brug for sparring undervejs. Og der var jeg både skriftligt, de kunne ringe til mig, men de kunne faktisk også sige til mig, ved du hvad, vi kunne godt tænke os at prøve at sætte det her i gang. Kunne du ikke have lyst til at komme ud og hjælpe med det? Jamen så kunne jeg også køre ud til dem fysisk og hjælpe dem med at sætte noget i gang. Det her, det er effekterne.
vi kort skitseret, vi fik ud af første projekt. Vi havde lavet en spørgeskema data med før- og eftermålinger, og det vi kunne se, det er, at de sådan helt store, det er, at vi kan se, at der er nedsat muskelsmerter for dem, der har været med. 9% har oplevet et styrket mentalt helbred. Vi har oplevet øget trivsel i arbejdet omkring 8-12%. Det vi kan se, det er særligt i forhold til det her med, at man synes, det er fedt at komme på arbejde. Man er engageret i sin arbejdsplads, og man vil anbefale andre at søge et job på sin arbejdsplads. At det var en af de helt store effekter, der kom ud af det. Og så er der sådan de lidt mere blødere værdier i forhold til, at vi oplevede, at de oplevede styrket fællesskab og samarbejde. Så oplevede de, når de lige havde været ude og lave en aktivitet med deres kollega, jamen så havde de meget mere energi til at klare resten af arbejdsdagen. Og det går også lidt i tråd med det her med, at de oplevede generelt et øget energiniveau i løbet af arbejdsdagen, når de havde haft en dag med kollegamotion. Derudover så havde vi også interviewet nogen, og her er der et rigtig fint citat fra en medarbejder, der siger: "For mig gør det, at jeg er stolt af Tønder Kommune. Det er fedt at være en del af en arbejdsplads, der tænker på medarbejderne. Det sender et godt signal om, at man vil noget for medarbejderne." Og så har vi en leder her, der sagde: "Da jeg kørte MU-samtaler, var det mere end hver anden samtale, der sagde, at kollegamotion var rigtig, rigtig godt. Især på det tværgående samarbejde." Så der er nogle rigtig fine citater, der understøtter det her med, at bevægelse i arbejdstiden eller kollegamotion, det faktisk også er en nøgle til rekruttering og til at fastholde sine medarbejdere. Men så tænker I sikkert, jamen, hvordan kommer man i gang med det her kollegamotion? Og der er faktisk ikke én vej. Det er en masse bump på vejen, men grundlæggende så det, vi har erfaret for at komme i mål, det er, at man skal starte et sted. Man skal sige, hellere starte i det små. Det kan godt være, at vi har fået en time, men der er også nogen, der kun har en halv time, fordi det er det, de kan fungere i praksis. Så kan man altid bygge videre derfra. Så handler det om at komme ud og prøve at teste nogle ting af. Vi ved jo ikke, hvad vores kollegaer godt kan lide. Prøv nogle aktiviteter af. Lad dem give noget feedback eller andet. Og det er også her, hvor det er vigtigt, at man som arbejdsplads går ind i det som en helhed. Det er ikke kun af ledernes opgave, at der er kollegamotion eller anførernes opgave, men at vi alle sammen er sammen om, at det her det fungerer. Og så fandt vi også ud af det her med one size does not fit all. Der er ikke én arbejdsplads ud af de arbejdspladser, vi havde med i første pilotprojekt, som gør det samme. De er meget forskellige. I kan se, at nogen har implementeret den her en time og delt den op i bidder helt ned i 7 minutter i løbet af ugen. Og så er der nogen, der kører med lidt større intervaller af de her 30 minutter og en time. Det er meget forskelligt, hvad for nogle typer aktiviteter de laver. Og det er også rigtig forskelligt, hvilken måde de har grebet den her anførerrolle an på. Nogle de har udvalgt nogle personer, der siger, at vi har taget teten og får vores kollegaer med ud til en aktivitet. Men der er også andre, der har sagt, vi er alle sammen anfører. Så det er ikke kun jer to, der er det, men det er vi alle sammen. Så på en eller anden måde, så går den på tur, så man hver især får mulighed for at opleve, hvor surt det er, når man går hen og prikker sin kollega på skulderen og siger, nu skal vi ud til det, og hun siger, nej, der er ikke tid til. Så får de alle sammen lov til at opleve, hvordan det er at være på den anden side af bordet. Og det hjælper også lidt. Hvornår ligger det i løbet af arbejdsdagen? Det vi kan se, der er en succes i forhold til at lykkes, det er, at man ligger det enten der, hvor man allerede er samlet. Og det er det, vi bruger det her opstartsmøde til, at medarbejderne de får lov til at analysere deres arbejdsdag, hvorhen kunne der ligge noget. Så her kører de igennem helt loop med deres arbejdsdag og finder ud af, hvornår samles vi alligevel. Jamen det kan være, at i børnehaven så samles de til morgensamling. Vi har frokost, vi har torsdags fredagkage nogle steder. Vi mødes alligevel om morgenen og lige får snakket af osv. Der er der noget. Og så ligger de det enten under den begivenhed, før eller efter. Derudover så er et andet sted, vi kan se, der giver mening, det er, hvor at de har kigget ned i deres arbejdsdag og sagt, hvorhenne er der tidspunkter, der kunne give mening og udbytte for os, at vi lavede noget bevægelse sammen. Et eksempel er, at vi i Tønder Kommune, der har vi en meget lang dag om torsdagen fra 8 til 17, og der er rigtig mange, der har lagt et fastlagt tidspunkt på den lange dag, fordi at de oplevede at få mere energi til resten af dagen, når de havde været i bevægelse sammen. Det var ikke et tidspunkt, de mødtes i forvejen, men det var et tidspunkt, der gav dem mening og udbytte. Det samme havde vi også i borgerservice en gruppe ladies, som når de kom hjem fra weekend, så skulle de lige snakke over computeren i en halv time. De skulle lige fortælle, hvad der var sket hele weekenden. Og der sagde de, det giver mega meget mening for os lige at høre, hvad vores kollegaer har lavet i weekenden. Men kunne vi gøre det gående?
Så igen det her med at få tænkt de her ting ind i konteksten. Opskriften, grundopskriften på at kunne lykkes med kollegamotion, sådan rent fra kommunal perspektiv, jamen så er det jo, at der er politisk opbakning om, at vi må dyrke den her team. Det er rigtig vigtigt, at der er ledelsesopbakning. Ikke nok med, at man siger, at vi gerne må lave noget bevægelse sammen. Man skal også være fysisk med ude i aktiviteterne. Så er det rigtig vigtigt at have et anførerteam. Det vi har erfaret, det er, at minimum 2 anfører på en arbejdsplads skal der til for at kunne lykkes, og meget gerne flere. Aktiviteterne skal være tilpasset. Vi har jo nogle forskellige kollegaer. Hvad der motiverer dig, motiverer nødvendigvis ikke din kollega. Og derfor så er det rigtig vigtigt, at man laver nogle tilpassede aktiviteter, så alle på en eller anden måde føler, at de kan være med i det. Og så kan det faktisk også godt være en god idé at have en koordinator. Nu var vi så heldige, at jeg fik lov at have den rolle. Men det kan faktisk være en hjælp, det her med at få skabt lidt struktur på det. Og der hele tiden er en, man kan gå til, hvis man har nogle spørgsmål, eller har brug for noget nyt inspiration, eller man sidder med hovedet ned i bordet og ikke ved, hvor man skal komme videre. Men der er også en... Der er også noget, vi ikke ved, og det er, at for første projekt, der havde vi jo primært 80%, som var med fra centralt hold, altså de var administrative medarbejdere. Og det er til tider lidt den lette arbejdsplads at gå ind på og sige, vi vil gerne dyrke noget kollegamotion. Det vi oplevede, det er, at vi mangler noget viden fra de decentrale områder. Vi mangler mere viden fra børnehaverne, fra socioområdet, fra socialpsykiatrien, fra alle dem der, som ikke har et fast bord, hvor de sidder ved fra 8 til 16. Og derfor så siger vi, for at vi sådan er helt klædt på til at gå ud til nogle eksterne arbejdspladser og hjælpe dem, så bliver vi simpelthen også nødt til at have noget mere viden på det her område. Så vi har simpelthen startet endnu et projekt, der hedder Sammen i bevægelse 2.0. Men her er det kun med decentrale arbejdspladser, så der er ikke plads til nogen af de der kontormus. De får lov til at køre projektet i 9 måneder i stedet for 6, og det er simpelthen fordi, at vi oplevede, at det kræver en længere implementeringsfase ude i de her arenaer. Vi er nysgerrige på, om det er de samme effekter, at de kommer til at opleve som nogle af de her ting, I så, eller om de oplever nogle andre effekter. Og så er vi allervigtigst, så er vi nysgerrige på, om vi overhovedet kan finde frem til nogle modeller, som der kan fungere i praksis ude i de arenaer, hvor det ikke altid er så lige til. Og i den proces, der kommer vi til at have fokus på 3 fokusområder. Og det er 1. Vi vil gerne se, om vi kan implementere noget kollegamotion eller noget bevægelse i arbejdstiden. Men vi vil gerne have fokus på, at hvis der er behov for det, så skal det være sådan, at man kan gøre det som en aktiv del sammen med borgerne, så man ikke kommer til at gå på kompromis med selve udførelsen af sin kerneopgave, som jo i en børnehave vil være at være til stede over for børnene. Vores andet fokusområde er, at vi vil finde rammen, at vi vil se, om vi kan finde rammen for bevægelse i arbejdstiden, hvor at der stadigvæk bidrager til en social følelse, selvom man ikke har så meget kontakt med andre kollegaer i løbet af arbejdsdagen. Det kender vi jo fra eksempelvis socioområdet eller andre steder, hvor man kører ud til borgere. Man møder måske ind om morgenen, siger man goddag, og så siger man farvel igen, og så ser man ikke sin kollega resten af dagen. Kan man lave et land der, hvor vi alligevel på en eller anden måde føler, at vi er sammen om noget bevægelse? Og så har vi også øje for, at vi skal gennemføre nogle aktiviteter ud fra en vurdering af, hvilken arbejdsrelateret fysisk aktivitet de har i forvejen. Fordi det skal ikke være sådan, at man går på arbejde, og så laver man kollegamotion, og så føler man sig endnu mere træt, når man kommer hjem. Så der skal ligesom være en balance i, at man analyserer, hvad er det for noget arbejdsrelateret fysisk aktivitet, de har i forvejen, og så får det til at give mening. Yes, det var det fra Tønder. Tusind tak, Jasmin. Og jeg kan da godt sige, som en kontormus fra Aalborg Kommune, så har jeg da fået lidt inspiration til, hvordan jeg kan gå tilbage og trykke min leder lidt på maven til at få presset lidt mere bevægelse ind i en hverdag, som ellers er meget stillesiddende. Så i den næste, vi skal høre fra, det er Martin og Magnus, som kommer fra TIMS. Og blandt flere ting, så arbejder de med bevægelse og tilbyder det træning til arbejdspladser. Og det er det, de vil komme og fortælle lidt om, hvordan deres erfaring er med det. Så jeg vil give ordet videre til dig, eller til jer. Og velkommen til.
Vi starter med den der. Starter med den der, så når Dorte kommer på, så. Ja. Og vi kan sagtens klare os uden. Det kan Dorte ikke. Ja. Er der lyd på nu? Lyd? Er der lyd? Der er lyd. Fedt. Jamen, Mark, hvordan får man den her i præstationsmål? Ja, det gør jeg. Jeg kommer også ned på gulvet til andre. Så føler jeg mig ikke så ophøjet. Jeg hedder Martin, og Magnus han sidder der, og Dorte står der som ligesom forlængelse af mit lille oplæg. Men det kan jo gå rigtig godt i spænd med jeres meget fine præstation. Jeg formidler af kollegamotion. Jeg har et sammen med 10 ansatte og to andre ejere, et træningscenter, som hedder Funktionel Træning. Og funktionel, det er sådan et ord, der er blevet lidt i fyr også i mit eget univers, fordi det skal altid præsenteres i en kontekst. Så det er ret væsentligt. I den her kontekst, så handler det om motion på arbejdspladsen. Vi har i efterhånden mange år arbejdet med forskellige virksomheder, større og mindre virksomheder, i forhold til den forebyggende indsats. Det vil sige, at vores primære opgave reelt set er at fysiologisk bygge en medarbejder, der kan holde til at udføre sit arbejde i det daglige. Og alle de andre parametre, som vi har hørt rigtig meget om, glæde og motivation og andre form for livskvalitetsforøgelse, jamen det vil jeg egentlig ikke snakke så meget om. Jeg vil snakke om det fysiologiske. Jeg er uddannet sportsfysiolog. Jeg er også træner for Danske Ishockeylandshold, tidligere professionel ishockeyspiller. Og en masse andre hatte har jeg også på. I den her konstellation, der er mit eneste formål, eller vores eneste formål, det er som arbejdstager af en virksomhed og skabe bevægelsesfrihed. Og det betyder derinde, at man er i hvert fald en del af smertefri, fordi smerter jo begrænser bevægelsen. Og så skabe et virkelig stærkt fysisk fundament, eller det, hvad kan man sige, optimere det fysiske fundament, der allerede er der. Og i mange tilfælde, så handler det om, at man analyserer den arbejdsplads, man ligesom arbejder med, og det gør man bedst muligt i samarbejde med arbejdspladsen. I Segos tilfælde for 7 år siden, mødte jeg op nede på deres kontor uanmeldt, og sad og kiggede på den. Hvordan de kom fra deres pause, og hvor langt der var mellem sodavandsautomaterne og kagebordene, og hvordan de sad, og hvordan det egentlig det er sådan, også det psykiske arbejdsmiljø var. Humøret og alt muligt andet. Og kigget på deres holdning, vigtigst af alt, fordi jeg med, at jeg fysiolog, så er det jeg primært ansat til, og ikke psykolog. Sjovt nok hænger de ting meget sammen. Men det man ser, det er jo, at når folk sidder nede, det er jo ligesom almindelig viden nu, at det er utrolig slidsomt for kroppen. Og det er heldigvis blevet rigtig anerkendt nu, som været et hårdt, slidsomt arbejde. Og sidde ved en computer, og det er præcis omkring nakkeregion, det er ryg og alt muligt andet, på grund af den inaktivitet, der er i de områder. Og så vores indsats, den beror egentlig på, at vi sætter ind i de kerneområder. At vi går ind og arbejder med holdning, og ikke bare, at man i sådan en ergoterapeutisk tilgang, at man retter sig op, fordi man skal kunne bøje og strække, sidde, vende osv. Så det er selvfølgelig sådan noget, hvor vi går ind og træner med den enkelte, men det kræver så, at man kender den enkeltes forudsætninger også, som kommer fra arbejdspladsen. Og derfor har vi i mange år udviklet på de ting, og hvor vi simpelthen bruger opstartsskemaer, spørgeskemaer. Det gælder alle, der kommer til, for nu er det jo en stor virksomhed, eller mellemstor virksomhed i hvert fald. Nu har vi også Nordlyst ind. Meget stor virksomhed. Men hvor det vigtigste, det er at lære i vores tilfælde kunden, klienten at kende. Og det er et indgående kendskab til personen, som vi arbejder med i holdregi. Og det vil Dorte fortælle mig om, hvordan det har fungeret for Sego i hvert fald. Dorte? Jeg skifter. Jamen, i forlængelse af... Kan jeg få dig til at bruge fremviseren? Oliver, nu siger hun noget efter. Nice. Tak. I forlængelse af Martins oplæg, så... Ja, jeg hedder Dorte, og er ansvarlig for HR i en softwarevirksomhed her i Aalborg. Vores virksomhed hedder Sego, så det er sådan den korte version. Du må godt lige skifte den enkelt gang.
Og vi laver det her 90'er joystick i vores logo. Det er lavet fra, at vi laver nogle spil, og det er det, vi lever af. Men den korte sådan lige konteksten er, at vi er 130 medarbejdere, og vi er gennemsnitsalder på 36. Og i og med, at vi er i softwarebranchen, så er langt de fleste sådan softwareudviklere, det er sådan en form for nørder, som vi elsker at kalde dem. Og de er måske ikke den typiske fasong og sådan den målgruppe, som bevæger sig mest. Men vi forsøgte egentlig at tale ind i, at vores, hele vores DNA og hele vores kultur er, at vi rigtig gerne vil passe godt på vores medarbejdere. Vi vægter den her ansvarlighed over for medarbejderen rigtig højt, og det er rigtig vigtigt for os, at vi gør, hvad vi kan, når nu vi netop er i en branche, hvor at, de der 8 køleskab fyldt op med colaer og kagen og morgenmaden og frokosten og sådan alle de der andre ting, som hører til i vores branche, hvor man generelt har lidt for god, måske endda, forplejning, at så skal vi sådan hjælpe folk på vej. Så udover vi har adgang til noget fitnesscenter og noget i vores bygning, hvor vores kontor ligger, og vi forsøger selvfølgelig at gøre alt muligt andet, så vil vi gerne sætte på skemaet det her med, at folk fik sig rørt. Så for 7 år siden, så teamede vi op med Martin, og det startede egentlig med, at der var nogen, der godt kunne tænke sig noget bevægelse. Men vi vidste bare alle sammen, at det der med at komme afsted selv, det er ikke altid super nemt. Hvis så vi startede arbejdsdagen med at mødes nede ved Martin, eller bruge vores egne lokaler, var det faktisk til at begynde med, der hvor vi hørte til på vores kontorer. Så Martin kom og trænede os, og så er vi sidenhen rykket ned i hans center, hvor vi kommer 2 gange om ugen. Vi har 2 hold, mandag og 2 hold onsdag. Det ene hold fra 7-8, og det andet hold fra 8-9. Hvor vi mødes sammen, kun kolleger, og får noget funktionel træning. Og grunden til, at vi vælger at gøre det, er jo fordi, at det i virkeligheden ikke stiller super mange krav til os som virksomhed. Der er selvfølgelig noget økonomi forbundet med det. Og så er der noget med at have fleksible rammer, ikke? Også sikre sig, at der er noget praktik omkring, at folk kan komme i bad, og du ved, at møderækken, eller hvad nu man måtte have i sin kalender, ikke starter tidligere, end man kan nå at være med til træning. Og ellers så handler det bare virkelig meget om, at vi fandt et tilbud, som imødekom ligesom alle fasoner. Og der er rigtig mange nyansatte nu. Vi har vækstet en del de senere år, og rigtig mange nye kommer også med på den her mulighed for at træne sammen. Fordi at man ligesom finder ud af, okay, om jeg vejer 50 eller 150 kilo, det er faktisk ikke det, der er dealbreakeren. Det er tilpasset alle, men det vigtigste er i virkeligheden bare alle de benefits, som vi får ud af det. Og det tænker jeg, vi kan sådan tale lidt mere ind i, fordi der er super mange muligheder for os som virksomhed. Der skete et eller andet der, Martin. For os som virksomhed. Og jeg tænker langt de fleste, I har også været omkring, hvad er fordelen ved firmaidræt. Og vi har også en gængs firmaidræt, hvis vi bare sådan lige firmafodbold og paddle og tæl skridt og DHL-stafet og alt det her, hvor vi samles. Men sådan de her faste, som vi nu har kørt i 7 år, det er i virkeligheden, at der er super meget af det her sundhedsmæssige fordel i det. Der er hele den generelle sundhed. Vi ved alle sammen, vi sover bedre, vi spiser mere fornuftigt. Vi har tendens til ikke at få så mange skavanker og hele den her del, der går ind og piller ved alt det fysiologiske, som Martin er omkring, ikke også? Og så har vi hele, altså alt det forebyggende, der er, når man netop er kontorfolk. Altså 130 mænd, som vi bænker 7-8 timer om dagen ved skrivebord, ikke også? Og samtidig så tager de hjem for arbejde, og en del af dem, det er sådan nogle unge kæle, der bor alene i en lejlighed, og så tager vi lige hjem, og så spiser vi lige noget fastfood eller et eller andet, og så spiller vi lige noget computer løb aften også, og så sidder vi igen ned. Så der er bare rigtig mange ting hentet fra vores perspektiv i hele det fysiologiske i, at folk får en stærkere krop med alt det her kontorarbejde. Jeg behøver næsten ikke at nævne det, ikke også, for det giver lidt sig selv. Men ellers så det vigtige for os er faktisk, grunden til, at vi har valgt den her model, er også, at sammenholdet. Det er bare sjovere at træne sammen. Du er forpligtet over for nogen. Og vi taler rigtig meget om, en gang imellem, så er der nogen, der kommer sådan, okay, kan jeg ikke bare få, jeg vil ikke betale abonnementet ned til det lokale fitnesscenter. Hvor bare sådan, den der model, den
gider vi ikke at bakke op omkring. Fordi for os er det mega vigtigt, at det er noget, vi går sammen. Det er vigtigt, at vi får noget, skabt noget sammenhold på tværs. Både af, ja, altså nu i og med, vi er de her 130 mænd, de 90 af dem, det er faktisk tech-profiler. De er sådan softwareudviklere. Så I regner ud de sidste 40, der er tilbage. Jamen, vi er en 3 stykker i HR, så der sidder nogen i finance, nogle økonomi, bogholdertyper. Der sidder nogen i vores marketingteam, som laver al vores PR og marketing. Vi har 12 advokater, jurister, der sidder ansat i vores compliance og legal. Og ellers har vi en kundeservice og sådan nogle ting. Så det her med, at vi mødes på tværs alle sammen. Og i og med, at vi også sådan er i en mandsdomineret verden, så er det meget sundt for dem, at de lige bliver rystet sammen med de andre på tværs over det her morgentræning. Så når man mødes ved kaffemaskinen eller frokosten eller de næste sociale arrangementer, så er man bare vant til at træne sammen. Så det gør virkelig, virkelig godt for vores sammenhold faktisk. Især fordi vi også alt andet lige har nogen, som er person, ikke er sådan så ekstroverte. Så når de kommer til at træne sammen med nogen, så bliver det sådan lidt mere, det bliver lidt mere convenient at komme til at snakke med nogen. Sådan fremmed, måske nye kolleger, ikke også? Men ellers så handler det i virkeligheden om, at vi kan se, når vi sådan snakker med folk, hvad er det, det giver dig? Du ved, faktisk her til morgen, over morgenmaden, talte jeg med en, der har gået fast på vores hold nede ved der, Martin, sidste 6 år. Så han har næsten været ved fra starten af. Jeg spurgte Anders, om sådan, hvorfor er det, det er? Og han siger bare sådan, jeg kan mærke, jeg har aldrig skavanker, min krop er styrket, det giver mig fornyet energi, det er den bedste start på dagen. Og så han taler bare ind i alt det, som jeg godt ved, og som alle de andre siger, og som vi jo alle sammen ved. Men det er bare fedt at høre, og at det faktisk er netop det, der gør noget. Og så er vi i en, i og med at vi lever af at lave spil, så er vi en kreativ virksomhed, og det gør bare noget for, du ved, mindsetet og generering af kreativitet og alt muligt andet. Og så den sidste del, der selvfølgelig også er i det, det er, at vi er i en softwarebranche, hvor der virkelig er kamp om profilerne. Der er rigtig meget kamp om alle de dygtige udviklere og alle dem, der har styr på deres ting. Og der er noget rekruttering og noget fastholdelse. Hele vores employer brand, der er tit nogen, der sådan sidder i sin jobsamtale eller taler ind i det her med, vi ved, I har valgt at prioritere jeres medarbejderes ved og vel. Så selvom at I er i den her branche, hvor at det er rigtig meget cola og kage og alt muligt andet, så hedder det balance, og vi vælger at prioritere, at vi gør vores til, at folk også så får noget bevægelse og noget ind. Så vi kan faktisk ofte høre jobsamtaler, hvad nu folk skriver nogle ansøgninger, uopfordret, opfordret, at de nævner sådan, vi kan rigtig godt lide, vil gerne være en del af jeres forretning, fordi I prioriterer medarbejderes trivsel, I prioriterer at bruge noget krudt og noget for jeres medarbejdere. Så down the road, så er der bare så mange benefits ved det, at der er en grund til, at vi nu kører på 7. år med fast model hver evig eneste mandag og onsdag. Og vi har endda kørt faktisk de første 5-6 år med 3 gange om ugen, mandag, onsdag og fredag. Men det bliver også voldsomt, at vi sådan lidt pusher folk ud i at træne fast 3 gange om ugen. Ja. Så kommer de om lørdagen i stedet for. Vi har en god og fin, sådan lidt fleksibel åbning, at vi kan troppe op og møde og benytte os af faciliteterne ud over os, hvis ikke lige man kan nå de faste træninger. Men det er bare mega fedt, og så tror jeg, at bare folk de køber ind på, at vi har lagt det ud i byen, at det ikke er en eller anden no-brainer, der ikke helt ved, hvad de har med at gøre. Martin, det er cadeau til dig. Ja. Så det er sådan set, hvad jeg sådan lige har taget med, helt kogt ned. Hvorfor og hvordan er det ledes? Men det stiller en ikke super mange krav andet end at, ja, økonomi og ellers fleksibilitet og faciliteter. Ja. Er der noget, du en, lille, en lille disclaimer her i forhold til det billede, I så her. Der står Frederik med nogle gevaldige overarm på der. Ja. Og det er jo sådan, når vi snakker funktionel træning, for at vende tilbage til det. Frederiks sidste dag, inden han flytter til Sverige. Og han har snakket om guns i 5 år. Når vi siger, hvad skal vi træne? Guns, siger han så med det samme. Fordi i den her kontekst er det ikke funktionel træning. Men det var hans sidste træning, så alle skulle køre guns, og specielt Frederik. Så det er jo så, når man har været ved det længe, så er det også et spørgsmål om, når det, nogle af de oprindelige krav allerede er opfyldt i forhold til funktionaliteten, jamen så kan man begynde at snakke om, hvad er netop motivationen og glæden med nogle ting, og lave nogle ting ud over, at jeg skal ned og træne holdning. Altså, det er jo igen at fastholde sig. Det er jo så gået rimelig godt, kan man sige, i forhold til, hvor lang tid vi har arbejdet sammen.
Så det var en disclaimer på, hvad funktionel træning er. Fordi det er ret godt for en bodybuilder, det der. Ja. Det er funktionel træning for en bodybuilder, men ikke så meget af os andre. Men altså, det, der gør det godt for os, det er jo, at vi kan alle sammen finde ud af at stille os på det der løbebånd, eller andet, når vi har fri. Det bliver bare lidt mere kompliceret, og vi ved også godt, det vi aldrig får gjort selv, hvis vi selv går i fitness, det er i virkeligheden at få trænet med de her vægte, eller få kørt noget funktionel træning, der virkelig styrker vores core, ikke også? Som jo det, vi egentlig burde prioritere, når vi tænker, at vi bare skal fyre kalorier på et løbebånd. Ja. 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 Tak. Ja. Der er lyd på. Tusind tak, Martin og Dorte. Det var rigtig interessant at høre, hvordan I har fundet et rigtig godt samarbejde, som jo kommer en hel gruppe medarbejdere til gode hos jer. Det synes jeg er fantastisk. Jeg var sådan lige nysgerrig, hvis du stille enkelt spørgsmål i forhold til, du var også lige inde på det, Martin, det her med, det er jo faktisk noget, der kører igennem 7 år. Og jeg tænker, det her med motivation kan være lidt flygtigt i forhold til, at i perioder er den høj, i andre perioder vil den måske naturligt falde. Men I har alligevel formået at holde det kørende igennem 7 år. Det kunne jeg godt være lidt nysgerrig på, om det, at de ligger i arbejdstiden, at man tænker, at det er det, der bliver det bærende element, fordi der kan også være mange forskellige motionsformer, der motiverer de enkelte medarbejdere. Altså, jeg tænker, det, om du kan sætte et par ord på det, om du, hvad du lige tænker, der kunne være nøglen eller en af nøglerne til succesen i det. Jeg tror helt klart, at nøglen til succes her ligger jo i, at vi er sådan en social virksomhed i virkeligheden, som folk gerne vil noget sammen. Og når de ved, at de har et fast fikspunkt, hvor de gør, du ved, det er mega sjovt. Der er jo rigtig mange, der siger, at jeg tænker ikke over det i træning, det her. Det er bare en fed start på dagen sammen med kollegerne. Og så taler det bare ind i, at folk de bliver mødt i deres behov. Hvis nogen de kommer ned til Martin og siger, jeg bøvler lige nu med min lænd, så får vedkommende særøvelser, der tager højde for det. Så folk bliver bare mødt og bliver set, og ellers så rammer det bare så bredt. Altså, vi ved alle sammen godt, at vi burde motionere noget mere. Og der er klart nogen, der kører i perioder lidt on off, men altså, jeg kan jo sige så meget som, at vi har ikke, altså, vi har i hvert fald ikke det hele her mindset, og det, de gør for dem, de kan jo mærke det, dem, der går der fast især. Vi har ingen stresssygemeldinger, for eksempel. Vi har bare lavet alt, hele vores arbejdstid er så fleksibel, at du bare får det til at passe ind, ikke også? Så hvis du gerne vil prioritere det, du ikke når, hvis du starter din arbejdsdag tidligere, vil jeg prioritere at træne i stedet for. Det er bare, folk kan gøre det, ligesom de vil nede hos os, så. Så træningen passer bare ind, og det bliver bare en langtidsholdbar model, så. Ja. Ja, tak. Vi har 5, 6, 7 minutter tilbage, og jeg vil gerne åbne op for, hvis jeg har nogle spørgsmål, enten til Jasmin, til Trine, til Dorte eller Martin, så er der i hvert fald mulighed for det nu her. Så kommer jeg lige ned med mikrofonen i forhold til, hvis der er nogle noget, I tænker, det kan I ikke sætte nogle flere ord på, hvad er det lige, der er tankerne bag, eller noget, der undrer jer, så er det i hvert fald tid og mulighed for, at vi kan gøre det nu her. Mark, du får lige... Jeg kunne godt være nysgerrig på, fordi jeg ved, I er gode til at hygge jer, Dorte. Ja, er ude i byen. Lidt. Altså, sådan, sundhed er jo mange ting, og en ting er træningen, en anden ting er kost og så videre. Sådan signalforvirring fra virksomheden af, i forhold til, hvad er et sundt liv? Altså det der med, at I går ind og tager et aktivt valg på træningsdelen, men I tager også nogle aktive valg på hygge- og kostdelen. Ja. Og for nogen udefra seende, og det skal ikke lyde kritisk, så er der noget signalforvirring i det. Ja. Og det ved jeg ikke om sådan en som dig, Martin, når du kigger og vil måske ønske noget andet, sådan at der var en mere helhed i det, eller firmaidrætten omkring det her med, at man kan godt træne, men man kan også spise burger og kage og så videre. Hvad er jeres tanker omkring det som virksomhed? Og hvis man står på den anden side og er udbyder af træning, vil man så ønske, at det var hele pakken, eller er det nok bare med træning? Ja. Det er vigtigt for mig at sige, at vi har også sunde valg, ikke også? Så det er jo ikke, men det er klart, vi er 24 år gamle. Vi kommer ud af sådan en startup, entreprenant ånd, og vi er faktisk ultraliberale i vores tankegang. Det vil jo sige, at det er op til den enkelte. Hvis vi sætter en kage foran, så sætter vi på, du selv mestrer, om du skal have noget af den her kage eller ej.
Der står også frugt her, der er også nødder, og der er nogle rødbedejuice, og bevares, der er også kakaomælk og cola herover. Så ud fra den der ultraliberale tankegang, som vi praktiserer, så vil vi egentlig bare gerne sådan, prøv at folk, de må selv afgøre, om de tager fisken og salatbaren i vores frokostbuffet, eller om de tager banansovsen og den røde kød. Så vi sådan har lidt hele paletten, men det her sådan, det her ultraliberale, som kommer af at starte op og hele det her med, at folk bare selv skal have lov at vælge, det er lidt det, der sådan er devisen. Så vi ikke pusher nogen ud i, at de skal være sunde, hvis ikke de har lyst til at være det. Men langt hen ad vejen, så er det balance. Og folk, de styrer selv, om de tager lejtsodavand, eller om de tager dansk vand, eller colaen i vores køleskab. Ja. Og jeg vil gerne supplere lidt. Altså, nu, jeg var der også før Dorte Banser, skulle jeg så sige. Og der var et aktivt valg fra firmaet, eller fra Sego. Fordi der var kagedag hver dag. Der var sodavandsdag hver dag. Det blev så til kage torsdag. Og der de mange maskiner, der stod med sodavand, blev taget bort, og så skulle man tage et aktivt valg om at gå ud. Man kunne nærmest få den bragt med en drone hen til sin arbejdsplads eller arbejdsstation. Fordi at man kan sige, at det var den liberale tilgang, hvilket jeg også er kæmpe tilhænger af selv. Fordi jeg er hverken fitnessguru eller man spørger på at bruge ordet hjernevasket i forhold til sundhed. Fordi det er nemlig balance. Så kage torsdag blev indført, og der er mange andre ting, der er blevet indført for netop for mit vedkommende for os, ligesom at kunne være i det, så man ikke skal sparke til den samme sæk hver eneste morgen, så der også er en personlig udvikling hos den enkelte, og netop at de selv lærer at tage det her aktive valg, fordi alt med måde, og der er bare ikke nogen opskrift på, hvad god sundhed er, fordi der er netop rigtig mange gode ting ved at hygge over et stykke kaffe og kage, og hvad det ellers måtte være. Så det er selvfølgelig alt med måde, men det er sådan ting, der skal læres, og igen, når de opnår, de, eller når de får de her gode benefits ved træningen, at der så også kommer en egen stilling til, at det kan også være, at jeg faktisk kunne komme af med de her overflødige kilo, hvis det fyldte noget. Fordi for mig fylder det ikke noget, mindre det fylder for dem. Så længe at de er sunde i deres statur og alt muligt andet, altså så de kan passe deres arbejde og ikke har smerter, så er alt jo godt egentlig. Alt andet, det er en bonus. Men det skal komme indenfra, og det skal passe til familieliv, arbejdsliv og alt muligt andet. Det er balancen. Ja. Jamen, jeg kunne godt tænke mig, at jeg sidder her. Jeg kunne godt tænke mig at høre, om I måske lige kunne reflektere lidt over, at det vi i virkeligheden har hørt her, det er jo to forskellige modeller. Altså jeg kan godt se, at der står holdtræning deroppe, men i virkeligheden så er det jo meget sådan et fitnessabonnement, ikke? Og så selvfølgelig også noget opbakning i virksomheden. Sådan. Men ellers så sådan meget fleksibel. Og den anden model er jo sådan en model baseret på det kollektive fællesskab. Hvornår kan vi lige passe det ind imellem vores andre arbejdsopgaver osv. Så jeg ser det sådan faktisk som to sådan ret radikale forskellige veje at gå. Kunne I måske lige sige lidt om det? Jeg skal lige... Er det Det er sådan til begge modeller, dig ja. Og... Nej, ikke jer. I to er en model, ja, tak. Og Jasmin er en anden ja. Model. Det er sådan, jeg... Ja, okay, ja. Det troede jeg gav sig selv. Ja. Jeg kan godt starte med at sige, at vores model er ud fra, at vi også on-off kører... Så kører vi lige nogle elastikker her. Så skal vi lige, du ved, efter hver pause, skal vi op og stå på skrivebordet. Men over tid, så dør det bare. Så vi har ligesom været der, hvor vi forsøgte at implementere for noget til at leve på den lange bane, hvor efter nogle måneder, så blev det sådan lidt udvandet. Vi skulle gå hver dag efter frokost. Altså, vi går bare lige 10 minutter. Det er super godt til os, frisk luft og dut. Vi kan holde liv i det, når vi kører til skridtkampagne, som vi gør lige nu, ikke også? Men ellers så dør det bare, hvor at det andet, hvor okay, du aktivt tager andet træningstøj på, tager ned og mødes, det var bare en meget, meget mere sådan skemalagt, langtidsholdbar løsning for os. Fordi folk kørte bare træt i at skulle op og stå på de her tidspunkter, eller skulle bruge elastikkerne, eller skulle ud og gå efter hver frokost, hvor den anden model sådan lidt fungerer bedre hos os. Og så også fordi, at vi har, apropos ultraliberal tankegang, det der med at sige en hel afdeling, nu skal vi alle sammen lege med elastikker, eller nu skal vi alle sammen ud og gå, så har vi sådan nogle, hey, du skal ikke, det er ikke for mig det der, jeg bestemmer selv. Så vi havde nogen, der sådan lige en gang imellem, sådan, det der, det kan du ikke masse ned af hovedet på mig. Og det her, det fungerer bare meget bedre. Fordi supplementet med det her er faktisk også, at så det fitnesscenter, vi har i vores bygning, der folk, så kommer de selv ned og træner med sig selv, eller nogen, der mødes og aftaler. Så vi har sådan
lidt mulighed for begge dele, kan man sige. Men det her faste, det kan bare noget. Og så er der en anden forpligtelse over til Martin. Vi har alle sammen pulsmåler på, og vi er oppe på hans skærmer, og han siger, kom så Dorte, din puls er ikke højt nok, du arbejder ikke hårdt nok. Og sådan, så det hele det her, det trigger bare vores fællesskab og konkurrence på en helt anden måde, når det er sådan lidt mere fast. Men jeg er helt med på, det er noget bedre model. Den lever ikke så godt nede hos os. Ja. Jasmin? Yes. Jamen, altså jeg er helt enig i, at det faste, det er en måde at få det implementeret på. Men jeg tror, det handler i høj grad om, hvad er det, der motiverer de medarbejdere, som man har med at gøre. Jeg forestiller mig, at de er meget motiveret af det med, de skal få pulsen op, og de skal måske pump the guns, eller hvad de nu skal. Men det er ikke sådan, alle medarbejdere er. Og jeg tror, et eller andet sted, den model, vi kører i Tønder, det er rigtig meget med at prøve at finde ud af igen det her med, hvad er vores hvorfor? Hvorfor er det, vi stempler ind i det her? Og der er der for mange rigtig deres hvorfor, det er fordi, at de gerne vil komme tættere på deres kollegaer, eller få det bedre socialt sammen. Og så er alt det fysiske sekundært. Og så kan det godt være det her med, at man får noget bevæger sig sammen med sine kollegaer på arbejdspladsen, og det også bidrager til, at man ønsker at være mere fysisk aktiv i fritiden. Men vi har gået lidt væk fra det der lidt sundhedsperspektiv i forhold til, at pulsen skal være op, og man skal se, at man får mere muskelstyrke og muskelmasse og alle de der ting. Det er ikke det, vi ser som det vigtigste i forhold til at dyrke bevægelse sammen i arbejdstiden. Ja. Ja, jeg tænker også, hvis jeg lige skal supplere på den, så er arbejdspladserne jo forskellige, og det her det er en luksusordning, vil jeg sige, hvor man har adgang til de træningsredskaber og muligheder for at få rigtig kyndig vejledning til sin træning, men mange steder arbejder man jo også med kollegamotion, hvor det er en uomklædt pause, og hvis man så får lidt sved på panden, så er det okay, men det skal ikke være sådan, at man damper, når man går videre, og det er jo super lækkert, at man kan virkelig blive trænet, og der er sat tid af til det, men ofte så er det jo det her 10 minutter et kvarter i forbindelse med en frokostpause eller kl. 14 tirsdag og torsdag i løbet af ugen, at man kan lægge det der bevægelsesbånd ind. Så er det elastiktræning, så er det måske lidt hockey, floorball udenfor, så er det måske lidt rundt om bordet med noget bordtennis eller noget kurvebold eller nogle andre lege, som man kan lave, eller den her gåtur, hvor man får lavet en god walk and talk og får lige talt med sine kollegaer. Men alt har jo betydning, positiv betydning for, hvordan vi lige får en pause, også det her med at komme ud og få frisk luft, få kigget frem, få rørt kroppen på anden vis, og måske lige få svinget lidt med armene. Så jeg tænker også, at vores anbefaling er altid at starte lidt i de små også. Altså, få nu bare sat noget i gang. Det er ikke sikkert, at det skal være sådan en flot løsning til at starte med, men man kan jo spørge, om der er nogen, der gerne vil det. Og det kunne jo også være, at arbejdspladsen vil give en halv time til, at man kunne tage ned i det nærliggende træningscenter allerede klokken 3 i stedet for klokken 3:30, og så gav man selv den sidste halve time, og så på den måde fik et fælles hold, der spændede sammen eller trænede sammen, eller gjorde noget i fællesskab der, som var lige mere fast med en instruktør på. Men man skal også flytte sig ud af arbejdspladsen, hvis man skal ned i nogle faciliteter, medmindre man har et træningslokale, der er bygget ind i kælderen eller op på en flot første sal. Ja. I min egen virksomhed, der bruger vi nemlig jeres model. Okay. Med mine ansatte. Vi er 10 ansatte, og vi skal i aften ud og spille firmafodbold, og selvfølgelig genvinde trofæet, som vi gjorde sidste 6 år. Og det er jo fordi, vores arbejdsplads er jo, hvor vi bruger vores krop, og der er jo ligesom vores pauser. Altså, vi træner jo næsten hele dagen, fordi vi er jo fysisk aktive i vores korrigerende undervisning osv. Og så det er så ens egen opgave at holde sig selv ved lige, kan man sige. Så har vi noget træningsfællesskab, og det er meget i det små, fordi når man står i køkkenet, kunne jeg også forestille mig, at man gerne vil have en McDonald's en gang imellem, skulle jeg så sige, hvis man står og laver gourmetmad eller salater. Så for os handler det også, og så på fredag, der er vi vinsmagning. Så det er igen, man skal vælge den model, der motiverer. Og kan bruges. Og det, der motiverer os, det er, at vi jo kommer fra forskellige idræts, som enten professionel eller ikke, men bare den fantastiske foreningssport. Og så mødes vi til en firmafodbold, og vi vil rigtig gerne vinde, specielt vores ego. Og det har vi jo gjort indtil videre. Ja. Så det er den model passer også. Men jeg tror også, ud over motivation, så handler det også i høj grad om, hvad det er, der er muligt. Mm. Og der er rigtig mange arbejdspladser, hvor det ikke er muligt at trække en time ud og sige, nu arbejder vi 36 timer i stedet for 37 timer, så bruger vi en time på at lave motion. At det er også lidt... Der kan være mange af os, der er motiveret for at være dernede, men det er bare ikke muligt, fordi de rammer de vilkår, vi har i arbejdet, det gør det ikke muligt. Mm. Og det er også derfor, vi netop er nysgerrige på arbejdspladser, som har mange udfordringer i det nye projekt.
Trine, du får den sidste kommentar inden frokost. Jamen, det er sådan lidt i samme boldgade, men også noget med at få ledelsen med. Altså, hvis vi har den opbakning, og så mange ledere vil jo også gerne have en eller anden form for ramme. De vil gerne have, at de ved, at fra kl. 14 til kl. 14.15, der er medarbejdere, der går tur og så videre. Det kan også give en tryghed i forhold til, når man kigger rundt på hinanden som medarbejdere. Nå ja, okay, nu rejser vi os, og nu gør vi noget i fællesskab, og der er ikke nogen, der kigger skævt til, at man har rejst sig og gør noget helt andet, end det, man normalt lige skal passe i løbet af arbejdsdagen. Så skab noget tryghed, og skab noget begejstring, og find nogle aktiviteter, som folk kan lide at være med i. Og så tænker jeg også, at det kan vokse på forskellige niveauer rundt omkring. Tusind tak. Og det var blevet det sidste ord i den her session. Så jeg vil bare sige tusind tak til alle jer, der har været op og sige noget. Og jeg vil tusind tak til jer, der deltog i salen.